helt ind omkring Jens Trøjkens mål. Så skriver man altså ind, og det er Niklas Westerlund, der kommer forrest på bolden og bringer FCK foran 1-0. Snyder fuldstændig belgierne, der har alt fokus på Julian Christoffersen. Lad os lige se. Nej, det er faktisk med højre foden, at Westerlund kommer op til den. Godt kommet foran. Snyder fuldstændig forsvaret. Julian Christoffersen står derinde og tiltrækker selvfølgelig en masse opmærksomhed. Westerlunds første mål i Youth League. Men som man også kan se, så er han ikke den største midterforsvarer. Langbold. Nartey til Røyk her. Så ikke bare at gå med et overlap, og så en bold ind imod Christoffersen, der kommer først på den. 2-0 til FC København, og nu ser det altså ganske fornuftigt ud for danskerne. Store smil ud på FCK-bænken selvfølgelig. Godt angreb og en god omstilling. Sætter hurtigt gang i tingene, københavnerne. Og også et fint overlap af Frederik Beyer ude på venstrekanten. Og godt overblik af Røyk her, der finder Beyer. Så det er altså et fornuftigt indlæg, han får smidt ind imod nordmanden, der scorer sit tredje mål i Youth League. Og nu ser det fornuftigt ud for danskerne. Skal altså bare bruge en sejr for at gå videre fra gruppen. Kan bare sætte en stille og rolig inderside på Julian Christoffersen. Rakic, der er kommet højt op på banen. Bold indenom. Og så bliver han altså lagt ned i feltet. Carlos Holte, eller er det Roerslevset ud til, og der er dømt straffespark til FC København. Ja, nu ser det yderst fornuftigt ud. Skal selvfølgelig lige omsætte straffesparket. Roerslev, der er gået med i et godt løb, og også en god aflevering fra Luka Rokic. Og Rakic, og så er det Jose Dako, der begår straffesparket. Og Jonas Vind var inde ved pletten med det samme for at tage sig af det her straffespark. Vind, der har scoret 2 mål tidligere i Youth League. Lad os se, om han kan gøre det til 3. Det kan han. Sender den altså ind til 3-0, og dermed så er kampen afgjort, og FCK er videre i Youth League via en anden plads. Det er altså en ganske imponerende præstation af københavnerne. Og lad os lige se. Ja, han har egentlig lapperne på Toynbee's. Og egentlig ikke noget specielt godt straffespark fra Jonas Vind. Men det betyder ikke så meget, når bolden ryger over stregen ind i netmaskerne.